God aften og velkommen til Radio Jupiter. Aftens vært, det er Lea Jacobsen, og i studiet der har jeg Kim Petersen og Jan Müller. Og så er det solen, som er i centrum i dag. Og solen, skal jeg fortælle, det er, jeg sagde forkert sidste gang, det sagde jeg, at det var en planet. Det er det ikke. Solen er en stjerne. Ja, rigtigt. Og vi skal høre om solen og dens placering, både på verdenshimmelen og måske også en lille smule i vores horoskoper. Jeg giver ordet til dig, Kim. Velkommen, ja, og velkommen, Jan. Tak skal du have. Og tak for, at vi må komme og snakke lidt om det her underlige himmellegeme, som vi jo sådan set er fuldstændig afhængige af. Og hvis den stopper med at skinne, ja, så forsvinder Aalborg, og så forsvinder Radio Jupiter, og så forsvinder vi sådan set ganske alle sammen meget hurtigt derindtil. Men jeg tror, jeg vil starte et andet sted med at sige, når vi kigger op på solen og siger, at deroppe er solen, så er det faktisk ikke rigtigt. Det er solens permanente atom, vi kigger op på. Fordi solen, den er faktisk her i dit studie. Den er hjemme ved dig, som lytter. Det er solen, hvor alt vi er indenfor, det er solen. Så når vi kigger deroppe på den her lille ildkugle og siger, deroppe er solen, så er det rent faktisk, Martinus har sagt på den måde, det er det permanente atom, som vi ser det fysiske permanente atom, eller talentkerne, hvad vi end skal kalde det, som sidder deroppe og lyser. Den sol, vi er i, hvis jeg husker tallene rigtigt, så bevæger den sig faktisk med en hastighed, jeg tror det er omkring 4.000 km i timen, rejser den ind igennem galaksen. Og nu skal lytterne få nogle sjove tal, for jeg kan kun sige dem rent mentalt, for jeg kan ikke rigtig påstå, at jeg har nogen følelse eller indre oplevelse af, hvordan det fungerer. Men vi skal huske på, at den her mærkelige stjerne, vi er på, hvis den bevæger sig med 4.000 km i timen, jeg tror endda, det er lidt mere. Kan du huske det, Jan? Helt nøjagtigt. Nej, det kan jeg ikke. Det er noget i den retning. Det er store tal. Ja, det er store tal. Og så prøv at tænke på, at den bruger 25.000 år på at komme ind igennem vandbærens stjernebillede. Det må fortælle lidt om, hvor stort det er fra den ene ende af vandbæren over til den anden ende af vandbæren. Det er bare lige for at give en lille sjov ting, ikke? Og hvis vi er 4.000 km i timen, så vil det jo sige, at hvis vi står på i Skagen, og så står af i Rom, så er det en halv time. Det er bare lige for at give sådan, så fra Skagen til Rom, cirka en halv time, det er solens hastighed. Ikke? Vi har cirka 2.000 km, eller jeg tror endda, det er lidt mere til Rom. Så det er omkring en halv time. Det er lige for at sætte solens, de her himmellegemer, rotations- og, hvad kan man sige, bevægelser ind i et prøv at sætte det ind i et billede, der indsæt, som skal forstå det. Man siger, at vores sol, for lige at prøve at komme med nogle overordnede facts omkring solen, man siger, at vores sol er en del af Sirius-systemet. Og den her lille Sirius, den er jo, det er jo det, vi kalder hundestjernen. Og nu er vi jo faktisk i hundetegnet også, for vi er hen i hundedagene nu her, også inde i årskredsløbet nu. Så vi er faktisk hen, og den her fikstjerne, der hedder Sirius, den lyser rent faktisk i de her dage. Løven er sådan set en kanal for at kanalisere Sirius-energien over til os. Og det er derfor, børnene de starter i skole. Fordi solen og løvens tegn er forbundet med børn og ungdom. Derfor starter de også i skolen, når solen den lyser i løvens stjernebillede. Så står lille Michael, lille Dorte, og glæder sig til at skal i skole. Og der ind til, fordi ligesom solen, så glæder de sig til at komme hen og blive skind på. Og læreren skal jo faktisk være den indre sol, som skal oplyse dem indenfra, så de kan komme hjem og fortælle far og mor om, nu kan jeg gange 2 gange 2, har jeg fundet ud af, at det bliver 5, eller måske i nærheden af 4, eller et eller andet den retning. Så har vi et godt billede på, at vi har en indre sol og en ydre sol. Og det vil også være hele tiden det, vi arbejder med. Så når vi kigger ind på det i teosofien, så plejer vi at sige, at solen det er et mægtigt himmelsk menneske. En planet logoi, som vi er på, det kalder man et himmelsk menneske. Ja. Og alt er som for oven, som for neden, som for inden, som for uden. Så ligesom vi kigger op på de her stjerner, så kigger vi i realiteten op på vores egen indre sol. Og jeg tænkte på, for at lytteren lige skal prøve at få, hvis de sidder med et horoskop og eventuelt har lidt forstand på det, og få nu af, hvor deres egen sol er. Fordi solen, den kan jo stå i de her 12 forskellige stjerne, billeder inde i den store ring, vi har derude, som vi kalder soljakken. Men solen står også i et hus,
Og jeg kom til at tænke på her i eftermiddag, da jeg vidste, at jeg skulle herned, og vi skulle snakke om solen i aften. Så tænkte jeg lige fortælle bare ganske nogle få ord på solen i de 12 huse, hvordan den faktisk reagerer. Så jeg plejer at sige, hvis du har solen i første hus, så er det mange gange, vi har en god sportsmand eller kvinde. Fordi så skal der brændes noget energi af. Hvis den er i anden hus, så er det noget ligesom mig. Så elsker jeg at gå en tur i Salling og se, hvor er deres gode kageafdeling. Og så kom hjem med en rigtig god kage, ikke en tør småkage eller noget i den retning. Så skal det lægges vægt på fedt og de gode værdier, trygheden og alle de ting, som tyrens hus giver os derind til. Solen i anden hus, det gør også faktisk, at mange mennesker, som har det, de har næsten også altid en brændende god økonomi. På en eller anden måde, så skal økonomien nok støtte dem og hjælpe dem igennem livet. Og hvis solen er i tredje hus, så er det næsten altid en lastbilchauffør eller en eller anden, som arbejder med kommunikation, transport, post eller nogen, som arbejder med at få ting til at bevæge sig. Så kan det gå ind og give nogle andre ting, og nu må du for guds skyld rette mig, Jan, hvis du er dybt uenig med mig. Men så tager jeg lige rejsen rundt og bare lægge til, hvis der er noget, du sidder og brænder for og gerne vil have med. I fjerde hus, så har vi næsten altid noget med, at personen er i fjerde hus, nogen, som arbejder med hjem, hus og familie. Og det kan være lige fra VVS-manden, som rejser rundt i boligforeningen, og altid kører rundt og skifter pakninger, toiletter og alt, hvad der måtte laves derind til. Så solen i fjerde hus, det kan være en, der er en forretning, som arbejder med hjem og boliger, arkitekten, der tegner hus, eller hvad det end måtte være derind til, men næsten altid noget, der kommer i centrum for bolig og hjem. Opbygget, oplyst hus, som man siger. Det vil næsten altid være der på en eller anden mystisk måde, nogle kontakter der til. Femte hus, så har vi ligesom vores vært Lea. For der har vi jo solen i lærerens tegn. Lærerens hus, det er jo den, der skal få den til at skinne på børnene, så de føler sig oplyst og elsker deres lærer. For deres lærer gav dem noget, gav dem viden, gav dem forståelse, sat ting i perspektiv. Så et menneske, der har solen i femte hus, jeg kunne selvfølgelig også komme ind på den seksuelle relation til femte hus, for den mand eller kvinde, der har solen i femte hus, de kan næsten nedlægge, hvad det skal være. Alle andre, de føler, jeg må hen og have noget af den sol. Jeg må hen og have noget i den sol, der lyser så kraftigt derinde, der indtil. Og derfor ser man det også, det kan også være Mars i femte hus. Så kan det være meget stærke kvinder, der har Mars i femte hus. Nå, det må vi hellere lade være med at komme ind på. Hvis den er i sjette hus, solen, så bliver vi optaget af sundhed. Så opdager vi lige pludselig, at vi skal spise 3 grønne vindruer om dagen. Ikke 4 og ikke 2, og de skal helst være økologiske eller biodynamiske eller et eller andet. Så fordi det har vi hørt nu, at det er godt med 3 grønne vindruer. Eller 2 valnødekerner eller et eller andet derindtil. Vi bliver mange gange vildt optaget af sundhed. Eller vi arbejder måske med sundhed. Eller vi arbejder som stewardesse eller steward eller et eller andet, hvor vi elsker at få lov til at lave noget, så andre kan nyde det og blive glade for det. Og vi kan også godt lide at få lidt påskyndelse for det, med solen er i 6. hus. Hvis den er i 7. hus, så er det mange gange parforhold, samarbejder og sådan nogle ting, der er i fokus. Og det er sådan set lidt logisk, fordi hvis solen er i 7. hus, så er man næsten nødt til, ligesom den gamle Freja i den nordiske mytologi, hun var jo kærlighedsgudinden. Og det er jo derfor, vi har det bøvl med, at månen den ikke følger kalenderen. Og det var jo fordi, hun blev jo enke på et tidspunkt, og så måtte hun jo bede den gamle, som gik ud og tænde månen en gang om måneden, om at gå 2 dage før, fordi hun var blevet enke. Så måtte hun jo have månen til at lyse op, så hun kunne finde en ny partner. Så vi har det der med solen i 7. hus, så er vi nødt til at have en partner for at finde ud af, hvordan vi selv er. Vi er nødt til at være sammen med andre for at forstå os selv. Fordi det er sådan set i den anden ende og i den anden side af horoskopet, derover har vi jeg-siden, så solen ligger i du-siden. Så er vi meget afhængige af at møde andre og få den interaktion. Lige nøjagtigt, tak skal I have. Det er godt at have souffløren siden på den anden side af glasruden. Så 7. hus i min verden, det er rådgivning. Det er mennesker, som er gode til de her ting, og de kan finde på at smile lidt for at manipulere lidt. Også rent til. Det må jeg hellere lade være med at komme alt for meget ind på. I 8. hus,
Det kan man ikke sige. Jeg er jo ked af at sige, at det ikke er nogen let tur. Hvis Radixolen står i 8. hus, men det er næsten altid et tegn på, at der er noget, der skal forvandles. Det er altså der, hvor jeget, fordi solen repræsenterer jo personligheden, og jeget, den repræsenterer faktisk også sjælen, og den repræsenterer faktisk også ånden. Så den repræsenterer faktisk på alle tre niveauer. Det er noget værre roderi, det her, men det må vi hellere være med lige at komme ind på i første omgang. Det kan være, at du har lyst til at knytte nogle kommentarer til det, Jan. Men solen i 8. hus i min verden, det er næsten altid noget med forvandling. Jeg vil bruge ordet forvandling. Jeg kunne godt finde nogle stærkere ord at sætte på det, men jeg vil hellere kalde det forvandlingsopgaver. Og det kan være lige fra kroppen, man får skabt et korpus, som måske er overvægtig eller undervægtig. Jamen, så er det der, der skal sættes ind. Man kan risikere følelserne, der er nogle problemer der, så er det der, det bliver sat ind. Det kan også være på det mentale plan, så er det der, det bliver sat ind. Det er sådan, jeg ser den i hvert fald. Hvis den er i 9. hus, så kan vi godt finde på at sige, det kan godt være, jeg er født her i Aalborg, men her kan jeg simpelthen ikke holde ud til at bo så lille et sted. Det er helt forfærdeligt. Næh, jeg må til Amerika, jeg må til London, jeg må til, det der arabiske sted, hvor de bygger den her store, nye, fantastiske Dubai. Jeg må ud i verden, jeg må se verden. Og da jeg ikke kan få et rumskib at flyve med, så bliver jeg nødt til at flyve til et andet sted på jorden, derindtil. Så solen i 9. hus, det gør faktisk mange gange, at man måske starter livet som au pair, eller gifter sig med udlandet, arbejder for et udlandsfirma. Man kommer næsten altid i kontakt med udlandet. Man kommer også mange gange i kontakt med retssystemet. Måske er sekretær i en periode i sit liv på et dommerkontor, eller et eller andet, for man kommer næsten altid i kontakt med retssystemet på en eller anden mystisk måde derindtil. Og i 10. hus, så bliver man nødt til at blive statsminister, eller borgmester, eller starte sit egen firma. Og så er man nødt til at gøre noget selv. Man er nødt til at blive sin, man er nødt til at ture og være en igangsætter derindtil. Så solen i 10. hus, det ser jeg gerne, fordi det er der, hvor den lyser lige midt på dagen, hvis man går ind i hussystemet. Det er faktisk der klokken 12, og det er der, man skal tåle, når den er i 10. hus, så skal man tåle at blive set på. Ligesom en Lars Løkke, en Helle Thorning, en Obama, eller hvem det måtte være. Og det kan være lige fra spejdergruppen, ikke? Man er leder, man er formand, man tør tage et ansvar. Man tør tage det her ansvar i livet, fordi man, de der mennesker, der har den, de har en eller anden form for næsten storhed omkring sig. Altså hvis det er en stærk stenbukke relationer. Mads Skjern i Matador, synes jeg, kan være et ganske godt billede, hvis man skulle hænge en sol på i 10. hus. Der tør at blive set, tør at gøre nogle ting, stå for det, han står for, og bygger noget op i allerhøjeste grad, sådan ser jeg mig på den. Hvis solen er i 11. hus, så er man altså, jeg skulle næsten til at sige, gruppenarkoman. Man må fungere i grupper. Man må arbejde i grupper, man må være sammen med mennesker i grupper, man må på alle mulige måder have lyst til at være i team. Vi er teamworking, vi er i hold. Altså, man kan se alle de her mennesker som fodboldspillere, som hvad kan man sige, bliver solgt til Liverpool eller et eller andet. Og alt, hvad man laver, det går stort set ind i holddrift. Og derfor kan I høre, det er faktisk rigtig mange mennesker. Jeg tror for eksempel også mange af de, der tager ud som ulandsfrivillige, også vores unge soldater, både mænd og kvinder, det tager ud, det tror jeg faktisk også er en stærk vandmands energi inde bagved, som de fanger op og har lyst til at være en gruppe. Når jeg sidder og hører på andre radiokanaler end lige Radio Jupiter her, så har der været interview med soldater, og der synes jeg, det er sjovt at høre, de altid taler om deres fællesskab. De er en gruppe, vi er en enhed. Det er ikke mig, jeg er en del af enheden. Så når vi har den der oplevelse af, jeg er en del af enheden, og de her ældrehusfolk, det er også dem ude i de små byer, som siger, kommer ud og siger, nu skal vi altså have gang i forsamlingshuset, skal vi ikke lave et bofællesskab, skal vi ikke, vi må kunne dele, vi må kunne spise sammen hver onsdag, ikke? Og det er okay, hvis ikke du kan, så kommer du bare, når du kan, og altså, der er den der åbenhed, den der dynamik, der er indtil. Hvis solen er i 12. hus, nu er jeg lige ved at være færdig, så nu skal I nok få ord lige om øjeblikket derindtil. Men hvis den er i 12. hus, så er den i det, man kalder skyggens hus. Men det, der mange gange man ser, det er de mennesker i solen i 12. hus. I gamle dage, så sagde man jo, det var kloster og hospitaler og fængsler og sådan nogle ting. Men man ser mange gange folk med solen i 12. hus, de arbejder nogle steder, hvor der er lukket. Det kan for eksempel være folk, der arbejder inden for NATO.
hvor der er tyt, altså fuldstændig tyst omkring, hvad er det for en opgave, hvad er det for en mission, du er ude i. Nu har jeg lyttet meget den svenske forfatter Jan Glio, som har den her Hamilton-serie. Den er Carl Hamilton, som jo er Seals mand i Sverige, og hvor den her Carl Hamilton jo i realiteten skulle leve fuldstændig i det skjulte, men ender med at blive en meget kendt person. Men der mener jeg faktisk også, at man har en 12. hus. Hvad siger du til det, Jan? Er du... Nej, men det er der jo noget om. Altså. Kan du godt følge mig lidt ind i det, ikke også? At der er sådan en energi derinde til. Så 12. hus, i den esoteriske astrologi, så plejer jeg gerne at sige, det der er vigtigt her, det er at finde sine åndelige søster og brødre. Nu sidder vi her tre her, og der er jo ikke nogen tvivl om, at vi tre her, vi har en eller anden gammel karmisk relation med hinanden. Det er ikke sikkert, vi ved den, før vi den dag, vi står på det åndelige plan igen og siger, Gud, jamen dig, Lea, kan du huske dengang, du hed Otto? Ikke? Og hun siger til bare Jan, jamen det, ikke, jamen, det var deres søster, Clara. Jamen, hvad er det der for noget? Det var også den inkarnation med Jan og alt det der. Se, så begynder vi måske lige pludselig. Vi møder de her mennesker i skjulte grupper. Vi møder dem i nogle lukkede forumer, i frimurlogier, vi møder dem i kirkesamfund, vi møder dem i spirituelle samfund, og så nogle ting der. Og så kan vi mærke, enten har vi modstand på hinanden, eller også er vi tiltrukket af hinanden. Og så begynder vi at fange den der. Og der håber jeg meget, at de kommende år af moderne astrologer, de vil tage mere de nye tydninger til sig i 12. hus og sige, fordi der er jo ikke ret mange, jeg kender, der smutter i kloster. Jeg ved ikke, hvor mange kender I, der er gået i kloster? Eller? Nej, det er ikke. Nej. Det er ikke den nye verdensimpuls. Nej. Den nye verdensimpuls, det er faktisk at være herude i verden, og så være, og så alligevel formå at gå ind af. Ja, og så kommer vi jo alligevel til det sjove, ikke? Synes jeg, hvis I lige tænker et øjeblik på det, så gør vi det måske alligevel. Fordi så tager folk på retreate. Så tager de på Væksthøjskolen på i en uge og lukker sig ind. Ikke? Eller i gamle dage på TM-stederne. Eller siger, nej, jeg bliver nødt til at gå ned og gå Caminoen for mig selv. Så, det, jeg prøver at sætte de her ord på. Jeg ved godt, det er virkelig skudt med den store bøs, og jeg håber ikke, Jan har krøllet alt for meget til over min gennemgang her. Altså på en hurtig måde for at prøve at lige pege på solen i de her 12 huse, hvis den står der et eller andet sted. Så jeg gætter på, at du sidder med noget, Jan, du har lyst til at komme ind med nu, så er det bare... Jamen, jeg har faktisk lidt med, udover det, så... Det er jo sådan dybest set en fysisk håndgribelig gennemgang af solen, og solen er jo dybest set er astrologi en formulering af energi, og vi er jo ikke vores planeter, vi er heller ikke solen. Og solen, når vi inkarnerer, den fortæller om et oplyst område, som der er meget lys på, og meget, dermed også meget energi på, noget der er vigtigt, man kan sige, i vores nuværende problemstilling. Men der er egentlig ved hen, det er, at solen hersker jo tre gange i løven, og den skjuler en planet. Faktisk er det måske sådan, at når vi vælger bevidst, ubevidst at gå den åndelige vej, så aktiverer vi de tre planeter i løven, uanset hvor vores sol står hen. Altså, og det er på det fysiske plan, at det er jo Saturn, som solen skjuler, og derfor har løven naturlig autoritet. Og på det sjældne plan, der er det Neptun, derfor har løvepersonage typisk et stort hjerte, ikke også, men også en empati for sin næste. Ja. Og så har den også meget vilje, da Uranus den hersker, åndeligt i løven. Ja. Og måske er det sådan, at uagtet hvor man har sin sol hen, når man vælger at gå den som bevidst, ubevidst, den åndelige vej, så aktiverer man også løven i sit horoskop, og indirekte det modstående tegn i løven, som er vandbæren, er den vandbærende tidsalderen. Ja. Ikke? Sådan kunne man måske vælge, og det vil så sige på det fysiske plan, hvis man så kigger man efter Saturn i løven, eller Saturn, hvor den er, og den fortæller om det arbejde, der selvfølgelig skal gøres for at integrere personligheden. Det er det, vi egentlig taler om, at vi bliver en integreret personlighed. Altså, der kommer balance mellem de tre aspekter, ikke også? Altså ånd, sjæl og stof. Ja.
for at vi kan blive en verdensstjerner, for at vi kan få den indsigt og forstå, at vi er vores næste. Ja, det giver god mening, det du siger der, ikke også? Og også, jeg tænker tit på, Jan, når man sidder med et horoskop og kigger på solen i et horoskop. Jeg har arbejdet rigtig meget med det, sådan nogle platforms, jeg har kaldt det klarsyn og astrologi. Og der har jeg brugt rigtig meget det med at bruge solen. Lige lynhurtigt finde ud af, hvor solen er. Og så er det, at hvis nu jeg for eksempel er født den 17. januar, det gør, at jeg har en 26 grader stenbuk sol. Men hver gang jeg bliver et år ældre, så er det som uret på klokken, så siger det tik, tik, tik. Og når jeg nu er 51 år nu, så er den altså tikket 51 grader videre fremad, fra da jeg startede, bliver født med 26 grader stenbuk. Så da jeg er 4 år gammel, så går den jo faktisk ind i et nyt livsafsnit i min verden, ja, i vandbæren. Ja, ja. Og der er den jo så til, at jeg er 34 år gammel. Og derefter så går den så ind i fisken. Og der er den så kommet, jeg tror, min ligger på en 18-19 grader af fisken nu, så jeg skal til at tage afsked med det midterste kanal af fisken nu her. Så lytter, hvis du sidder derhjemme og kan regne nu, så skal du altid tænke på, hver gang du bliver et år ældre, så går din sol en tak frem, ja, i horoskopet. Ja. Og det er altså, synes jeg, en meget, meget vigtig ting, for der ser man virkelig, hvad det er, et menneske kommer ud for. Altså når solen den tækker frem af, og hvad møder den? Hvad skal den? Hvorfor nogle planeter skal den kravle op over og, ja, hen over? Og hvad er det for nogle stjernetegn? Lige pludselig man kommer ind og tænker, jamen, ikke fordi jeg er jo stenbuk, så jeg burde jo være struktureret. Men nu lyser min sol altså midt i det ustrukturerede tegn, fisken. Så nu flyder jeg afsted. Det er også derfor, jeg ligger ved stranden i de her dage og flyder i vandet, ikke også? Det har været dejligt i dag, hvor vi har modvind, eller hvad hedder det, fralandsvind, ikke? Så var det helt skønt at ligge derude i vandet derindtil. Så det er også en vigtig del af, hvis man arbejder med solen, og så astrologi, så er det vigtigt at forstå den. Jeg tænker også på, vi startede flot ud, gjorde du, Kim, med at fortælle, at hvis ikke solen var her, jamen, så var vi her heller ikke. Nej. Jeg tænker også på, at det er et tegn, som er gået solen, og det er, at den lyser, og månen, og det, de tegn er gået igen i alle vores kulturer. Ja. Altså, vi kan komme ned til den mindste eller den største risning på sten, så har den altid, altså solen har altid været noget meget, meget vigtigt. Ja, man har dyrket altså, solen. Ja. Hvad med den, altså, kultur er blomstret op omkring selve soldyrkelsen. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lidt og vil sådan fortælle om det. Altså, og store sol på de store, vilde jagtmarker. Og den har altid været, altså rummet den symbolik, at den var livgivende. Jeg kan da i hvert fald lægge ud, og så kan, hvis du vil, Jan, så kan du... altså, jo, det er jo det, altså, fordi man kan sige, i kristendommen, der er Kristus jo solen. Løvesolen, ikke? Og går vi til den gamle Egypten, ikke? Eller ned til Grækenland, ikke? Så var det jo, og især egypterne, ikke? De havde jo de her store solskiver, altså også hvor vi har den der stærke solcentrering, ikke også? Så det er helt enige med dig, Ilea, der, at solen har været et symbol for lige meget, hvorfor en religion den er. Ja. Og det er nok noget af det, vi alle sammen kan blive helt enige om, at den er rimelig vigtig derude, ikke også? At vi har rimelig godt forhold til solen, ikke også, derindtil. Og nu er det jo det, vi har klaget mig her i 2015 over vores sommer her, ikke også, hvor vi synes, solen har været lidt for lidt aktiv, ikke også. Så er det vist andre steder, hvor de har haft den i bøtter og i spand, tror jeg nok, i rigelige mængder af den derindtil. Men det er helt rigtigt, og jeg har lyst til lige også i den sammenhæng at sige, at det tyder på, at der er en triangel af stjerner, som fordi menneskeheden har jo i mange, mange tusind år været optaget af stjernerne. Og vores sol er jo bare en stjerne, der er på vej i udvikling. Martinus siger faktisk, at den ikke engang er så forfærdelig lang i udvikling. Den skal nå meget længere. Og Rudolf Steiner, han siger faktisk, at når vores stjerne engang er færdig, den har udlevet sin karma, alt hvad den skal igennem, så siger Steiner faktisk, så går den op og vil lyse i jomfruens stjernebillede. Okay. Det er derfor, jomfruen har så meget betydning for os her på jorden. For vi er næsten lige så meget optaget af jomfruen, som vi er af løvens stjernebillede. Og der kan jeg lige sige, at de to tegn, de er faktisk mange gange også, fordi
fordi solen, som Jan, du beskrev det så smukt, hvad du siger, det er et område, der bliver lyst op. Så vores ego, det er jo faktisk det, der skal få lyses op i os. Så der, hvor vores sol er, det er faktisk der, hvor vi bliver livskunstner. Og ja. Nu Lea, hun er jo professionel røver i Rold, ikke? Ingen hende kan man blive overfaldet af den i Rold Skov, eller noget i den retning, efter hvad jeg har hørt. Ikke? Det er så min karma at være røver i Rold. Ja. Og Jan, han kører bus, og jeg sidder og laver sko på folk. Det er jo der, hvor vi lyser op. Og så laver vi radio ved siden af det her. Jamen nu hellere præsenteret som, jeg kan noget lidt med musik. Nå, undskyld. I stedet for at rende rundt og stjæle for folk. Men nu kan lytterne så høre, at hun har mange talenter. Så den sol, der lyser ind bag ved Lea, det er som om, den kan både fungere som røver og lave musik, og være skolelærer og være radiovært. Så det er jo som om, at den har en hel palet, den næsten kan arbejde på, ligesom den store kunstner, der står og kan blande alle mulige farver. Så har vi en Lea. Så har vi buschaufføren, der arbejder med filosofi, teosofi, astrologi ja. og knokler med sit egen liv, og alligevel holder sig i liv. Ja. Der har vi også en maler, der står og kan blande alle mulige forskellige farver der ind til, og det er solen. Det er vores personlighed. Så personligheden er jo det redskab, som går ind i verden med en mental krop, en følelseskrop, et lyslegeme i æteren, og så en fysfastisk form, som det, vi kalder kroppen. Derind til. Nu får du lov til over, Jan. Jamen, det kan jeg kun sige. Jeg ser sådan, at tænker på stadigvæk på løven med Saturn fysisk. At solen skjuler Saturn. Ja. Neptun og Uranus. Så det er der rigtig, rigtig meget symbolik i, forstå på det, du fortæller om der, at når første aspekt møder, altså liv, ånd, vilje, kraft, altså Uranus, ikke også som første aspekt, møder tredje aspekt, altså intelligent aktivitet eller Saturn, ja. Så opstår bevidsthed eller sjæl. Ja. Og det er Neptun. Og det kan jo egentlig bruges hele vejen rundt i horoskopet, fordi vi ved jo alle sammen godt, at vores sjæl, det er vores arbejdsredskab for vores ånd. Ikke? Men dybest set, så et er, at vi bruger vores bevidsthed på en sådan måde, at vi har de erkendelser. Men alligevel så er en stor del af os jo i den fysiske virkelighed. Forstå på den måde, at vi oplever tingene, som den fine gennemgang, du havde til at starte med, i den fysisk håndgribelige verden. Og alligevel, så skal vi gå rundt og være åndelige væsener. Det er en øvelse, der er sværere end som så. Altså, et er at vide. Først skal man have bevidsthed om, hvad man skal spise, og hvad der er rigtigt, og hvis det for eksempel er jomfruen, vi snakker om. Et andet er så at gøre det, at ikke lade sig friste. Og det er jo en kamp mellem ånd og stof, i min verden. Ikke? Ja, altså, og stoffer, de repræsenterer de elementaler, som vi har dyrket i millioner af år, og vi så meget, at vi er blevet totalt identificeret med det. At nu læser vi os til, at vi er ikke vores tanker, vi er ikke vores følelser, vi er ikke vores fysiske krop. Mm. Det er jo ikke uden grund, at de tre inderste blade i den egoiske lotus, det hedder viljes- og offersblade. Og det er fordi, at sjælen, den befrier, det er personligheden, der offrer, men sjælen befrier sig fra det, der hindrer. Ja. Ikke? Ja. Ved du hvad, Jan? Vi kunne snakke meget længere, det. Men det må vi faktisk ikke. Nå, vi må kun snakke en halv time. Så nu tager jeg et hastigt farvel til vores besøgende her i dag i studiet. Tak fordi I kom. Tak, og til jer lytter. Tak fordi I lyttede med her på Radio Jupiter.